Jeg hedder Lena, og i denne video skal vi et skridt videre med at søge på Odensebib.dk. Vi skal se nærmere på avanceret søgning, som kan hjælpe dig med at gøre en søgning mere præcis, inden du går i gang. Du udfolder den avancerede søgning her. Som du kan se, består den af forskellige delfelter. Hvis du skriver noget i et delfelt i stedet for i hovedfeltet ovenfor, definerer du på forhånd, at du kun vil søge i en delmængde af de samlede mulige resultater. Vi gennemgår nu en række søgninger, der viser, hvordan man bruger felterne afhængigt af, hvad dit behov er. Lad os komme i gang. I det første eksempel bruges den historiske periode, det moderne gennembrud, til at illustrere forskellen i resultater, når man vælger enten hovedfeltet eller emnefeltet. Hvis du søger på det moderne gennembrud i hovedfeltet, får du mange resultater, da du både søger i materialernes indholdsnoter, titler, emneord. Det vil sige al den information der findes på materialerne. Som sammenligning søger vi på det moderne gennembrud i emnefeltet. Nu får du et mere begrænset resultat, hvor det er mere sikkert at materialet faktisk handler om det moderne gennembrud. Et materiale tildeles et emneord, når det vurderes at emnet har en høj vægtning i materialets indhold. Vi prøver her at illustrere den omvendte situation. Hvis du i en emnesøgning synes du får meget få resultater på et populært eller trendy emne, som for eksempel fake news, skal du i stedet søge i hovedfeltet. Det skyldes at der er meget strikte regler omkring hvornår og hvordan et materiale kan tildeles et emneord. Du kan for eksempel se her at det ord man bruger som emneord er falske nyheder. Vi fortsætter med et nyt eksempel. Du er taget på Tarp Bibliotek efter en rejsebog om Madrid. Du skal afsted i morgen og skal derfor have bogen med med det samme. Bibliotekaren foreslår, at du sætter filialen til Tarp Bibliotek, inden du søger. Nu får du vist de Madridbøger, som Tarp Bibliotek har. Det næste eksempel handler om valg af målgruppe. Der bliver skrevet rigtig mange fagbøger for børn, så hvis du vil sikre dig, at bøger har et niveau for voksne, kan du med fordel vælge målgruppe her, før du skal finde en bog om f.eks. rumfart. Vi går videre med valg og materialetype. Du er sendt på biblioteket for din mor efter bøger med stor skrift. Du finder materialetypen her din mor er glad for slægtsromaner, og i emnet er det vigtigt at skrive ordet i flertal, da materialer altid tildeles emneord i flertal. Du får nu kun vist bøger med storskrift. skrift. Sidste eksempel med emnesøgning. Du er en ivrig strikker og ved, at bøgerne på biblioteket står under DK5 emnetallet 64.64. .64. I dag skal du finde strikkebøger om sjaler, så det skriver du i emnefeltet. Du har allerede lånt flere bøger om sjæler, så du vil finde de nyeste. Det gør du her ved at sortere efter nyeste først.